så er der også sønnerne, de foretager endnu en gennemgang af huset. Og da de så kommer hen ind i brædeskuret, så ser de noget, som de undrer dem, nemlig morens pegis. De tænker, hvad pokker? Kan det virkelig passe, at hun er taget på kaffeslapperat udrejsen for lort at tænder væk? De synes, det lyder mærkeligt. Så de henvender sig endnu en gang til politiet. Og politiet synes også, det er mærkeligt. Og beslutter så for at rekvirere rejseholdet. Og de kommer så over med den senere berømte leder Himmelstrup ud og skaber for, at Lombroso aldrig fik magt, som han havde agt. For han sagde nemlig om forbrydere: glem alt om at gøre en forbryder til et bedre menneske. Og den næste planche, jeg viser jer, det er 2 udbredte lystmordere. Han åbner vinduet, og ud ser man så Snorredans ansigt, og han råber: hjælp, hjælp, jeg bliver slået ihjel. Den næste historie. Ladby-sagen fra 1926. Ladby ligger ude ved Kerteminde. Og i det der faldefærdige Rønne, der boede der sådan en arbejdsmand Sørensen og hans kone Line. De havde det som en kald. Det er en bandit, en forbryder af værste skuffe. Man kan simpelthen være så heldigt, så man kan se på folk, om de er forbrydere. Der er specielle træk, som gør sig gældende. For eksempel som ham, der nu skal rundt her på Aarup Hotel, at han har de her tegn med buskede øjenbryn og det hele, og så adfærd, den her sygelige interesse for tatovering. Det er også et sikkert tegn på, at man står overfor en forbryder. Så beder jeg prøve at se jer omkring, hvad han for tilstand. Så får I historien om Bødker Clausen og Snorre. I får historien fra Ladby, det vi kalder Minde. I hører om gammel historie tilbage fra 1600-tallet, noget om politiets historie, lidt om nogle gravrødder, så er der romsmægning, og så går jeg i gang.